Jamen, del 2 af Ærø Sportsfiskerforening fællestur. Jeg tager til Risemark. Det er sådan et fint sted, hvor man kan parkere lige ved pladsen. Går lige ned til vandet. Det er ikke et sted, jeg har en masse erfaring med. Jeg var her sidst, da der var fællesweekend. Der var jeg også med en gut om aftenen. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Det var, hvor det blev helt mørkt. Der fik jeg et par stykker hernede, så lad os se, om der er nogen med flere med størrelse. Det var heller ikke, fordi jeg ikke fik fisk i formiddag. Der var masser af fisk, hvor jeg var. De var bare små. Lad os nu lige se, om vi ikke kan få en med lidt størrelse hernede. Den anden type kyst, så kom med. Det var fedt. Så, der er gang i det. Ja! Så for satan et svin! Jamen, vandet ser jo fint ud. Man går simpelthen lige ned til kysten her. Og store sten, mørke områder. Det skal da nok kunne holde en fisk her eller to, må den ikke. Samme setup som i formiddag. Hvorfor ændre på noget, der virker? W10'eren, Fire Tiger i 18 gram. Og med samme perler og det hele. Så ingen ændring i forhold til i formiddag. Man kan lige så godt fortsætte med det, man ved, der virker. Og der er to muligheder. Den ene vej eller den anden vej. Sådan er det jo typisk. Men jeg skal bare i baljen, så ser I med, om der er fisk. Nærmest i 10. kast. Har lige haft et rigtig fint hook. Men det er jo ikke godt nok, når det ikke kommer på. Så fisken er også her. Jeg tror ikke, de er super store. Det var måske en målsfisk, den jeg lige mærkede her. Det føltes faktisk en lille smule bedre end de andre, jeg har fået på tidligere i dag. Men jeg kunne simpelthen mærke to kast i træk, der blev pillet derude. Og ja, den mærkede lige krogen her til sidst. Så fisken er mærket her. Det er fint. Så skal der nok komme en mere. Jeg er fortrøstningsfuld i dag. Nu skal vi bare lige se, om vi ikke kunne få en meter størrelse på. I stedet for kun de små. Det er ikke dem, vi er her for. Der måtte mig gerne komme en stor og fin fisk. Især nu, når jeg fik de små i formiddagens episode, som I nok har set her for et par dage siden. Jamen, der er fisker. Og nu er jeg kørt længere op ad kysten. Noget op ad kysten. Og man kaster lige tre gange. Mærker en fisk. Femte gang har den lige på kort. Det er simpelthen dejligt. Men samme setup, så det virker stadig. Nu skal jeg bare have den der fisk til at blive på her også. Og skal jeg simpelthen kunne støbe en lidt større fisk op. Som I kan se, det her er noget helt andet kyst. Store sten helt inde ved land. Klinter hen langs kysten. Så det er en helt anden type end det strand, som jeg gik på i formiddag. Så lad os nu se, om det ikke kan holde en anden slags fisk her. Men vi giver det et skud. Så nu skal jeg bare hen ad stranden her. Lækre klinter, lækker kyst. Og så gælder det bare om at lige få brændt en time og halvanden af her. Og se, om vi ikke kan støvsuge en fisk. Det blev sådan lidt ligesom i går. Mega høj luftfugtighed, støvregn og alt for stille. Ellers på sydkysten, hvor der normalt plejer at være rimelig gang i den. Men det der blev en stillet mere og mere af op ad dagen. Og her på Risemark. Jeg mærkede lige en fisk, da jeg kom. Havde den lige på kort. Den hoppede hurtigt af. Det var en lille fisk. Måske lige omkring målet. Men ikke noget, man kunne prale af i hvert fald. Og det er bare blevet mere og mere stille, jo mere jeg går ham af. Nu skal jeg lige prøve at hen rundt næste hjørne. Og se, om der eventuelt kunne komme lidt vind på tværs derfra. Fordi det er godt nok stille.
Det er fint til lige at få tjekket kysten af. Fordi man kan sige en anden gang, hvor man kommer herned, og vandet er grumset, vandet er farvet, bølgerne står højt. Jamen, så er det svært lige at vide, hvordan er kysten, hvor er sandbankerne, hvor er de mørke områder. Det er sådan noget, man kan gå nu, når det er fuldstændig stille, vandet er krystalklart. Så kan man ligesom få, hvis man ikke fanger fisk, jamen så skal man bruge sin hukommelse på at lige få lagt ind på harddisken. Hvordan er det, kysten ser ud? Få den læst. Få set, hvor er det, der er nogle mørke områder. Hvor er det, der er store sandområder. Hvor er det, det kan betale sig at fiske henover. Fordi det er nu, man har mulighed for at se det, når vejret er som nu. Det kan godt være, det ikke giver fisk. Men man kan få lært sin kyst at kende, og man kan få læst sin kyst. Det er mega svært, når fiskeforholdene er 100% optimale. Fordi når de er 100% optimale, jamen, så har man faktisk ikke en chance for at læse dem. Fordi så er himmel og hav i et, og så er det bare umuligt at have med at gøre. Fordi så kan man ikke se det. Det er det, jeg kan i dag. Jeg kan simpelthen super tydeligt se, hvad der sker og ikke sker på kyststrækket. Og det må man så bruge sin dag til i dag, hvor fiskeriet er mega svært. Men ikke sagt, at man ikke kan få en fisk. Det er jo ikke sådan, at der ikke er fisk, selvom vandet er fladt, og selvom vandet er klart. Når man mindst venter det, så kan der stadigvæk godt baller en fisk på. Men det er nemmere at få dem i tale, når vind og vejr lige arter sig rigtigt. Og det er så svært på sydkysten her, fordi at når vind og vejr er rigtigt, så kan man ikke fiske hernede, fordi så enten er det fuldstændig sat til kysten med skidt, eller også er bølgerne så store, man ikke kan komme til. Og når vinden så drejer 180 grader, jamen så bliver sydkysten som nu fuldstændig flad, fuldstændig klart vand. Så det er næsten enten eller. Det er så svært at finde mellemtingen hernede, fordi der skal ikke ret meget til, før at himmel og hav går i et her. Og der skal endnu mindre til, før at jamen, så er det fuldstændig klart som nu. For vi stod faktisk i går og snakkede om vi skulle have været på sydkysten og kigge, hvor de lokale sagde, at det ikke betalte sig. Det er fuldstændig sat til. Det er umuligt at fiske i. Men det ser faktisk fint nok ud. Og det tror jeg faktisk, at jeg havde været i går. Fordi der havde været noget mere vind hernede. Og når vandet er så rent som nu, det kan ikke have været renset op hen over natten. Der skal lidt mere til. Nå, men jeg får i hvert fald set noget kyst af. Og så må jeg jo give det et skud henad. Men det kan jo for sjov, når man kommer hen til hjørnet, lige skifte avnen til en af de andre. Ikke tror på den orange her mere. Men det kunne da være fint lige at få luftet den chartreuse så. Den har nu fanget lige så fint på mig. Så lige en orange perle på. Det har altså været rigtig godt. Men det er svært. Det er mega svært. Men jeg får givet det et skud. Nå, har vi en fisk på. Ja tak. Det var bedre. Øj, den løber med ind. Det var bedre, tror jeg. Lad os nu lige se, hvordan får vi den ud af tankbuskene her. Så var der endelig en fisk her. Så vi ikke kan få den ud af de tankbuske her. Her giver den herinde på den anden side af mig. Hvis den er med på det, det var den. Og så lad os da få den nettet med det samme. Jamen, den er fin. Den er jo fin. Prøv at se en fin blank. Hold nu op. Sidder lige med prydes lure i saksen. Jamen, jamen, jamen. Jeg er målløs igen. Den bliver ved med at performe. Det er dejligt. Jamen, prøv at se en blank tyksak. Det er simpelthen det her, der skal til. Det er simpelthen det her, der er lækkert. Jeg var ellers bange for, at der ikke var hernede på kysten. Jeg synes, jeg havde gået langt. Jeg var lige ved at give op. Men så kom jeg herhen. Så
Er det nede i nettet? Den går helt amok ned i nettet. Nå, lad os lige få kigget på den en gang. Den er mega fin. Hey, hey du. Hvor er du henne, du her? Hey, hey, rolig, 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 rolig du. Hey, hey, hey. Kom så op ad nettet, du. Prøv lige at se en blankfisk. Hey, hey, hold nu op. Hold nu op. Prøv at se en blankfisk. Skællene, de går simpelthen bare af den. Du er klar? Du skal ud igen. Prøv at se skællene. Ah, mand. Fedt, fedt, fedt. Hehe, prøv at se. Der er fyldt med skællene i vandet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er jo simpelthen en dejlig blankfisk, det her. Igen, prøv at slure. Ja. Yeah. Det er jo ikke noget med min lure at gøre, men man kan sige, det er min malerskills, hvis der skal være noget. Og så det her med at finde de rigtige kombinationer farver. Åh, der er lige et eller andet fly herude, der hygger sig. Nå, jeg bliver nødt til at se, om der er flere herude. Fordi jeg kom hen på en helt anden type bund nu. Og det virker til, at der var fisk. Så nu får den simpelthen lige et par stryg mere her. Fin, fin fisk, den der. Men den tror lige kunne holde målet. Den har nok været 1,42. Men det er ikke en, jeg vil tage med op og veje ind. Altså, nu hænger jeg fast i tangen her. Det er ikke en fisk på 1,42, der er indvejningsberettiget. Det er en konkurrence her. Men prøv nu at høre her. Kontakt til fisk, lige da jeg kom herned. Nu er jeg gået et mega langt stykke, og der skete ingenting. Som i ingenting. Så kom jeg rundt et hjørne her. En tankplamage, jeg ligesom kunne gå ud på. Fisker hen over noget blæretang. Og bang, så sad den der. Jamen, det er fedt. Så en mere i hånden. Og en kontakt til en, lige da jeg kom. Den her, den var altså fin i størrelse. Ikke er det noget med at prale af. Ikke er det noget, vi skal have med hjem. Men den var altså rigtig fin. Den var de her 1,42. Og altså rigtig fin kondition. Den kunne altså godt risikere at gå herude med nogen, der måske var lidt større. Men lad os nu se. Det var i hvert fald masser af løse skæl, så det er simpelthen dem her, jeg er taget på sydkysten efter og fiske dem, man kalder grønlænder og overspringer. De har jo mange navne, de her blankfisk, som ikke er gået i gydedragt, men ligesom springer sæsonen over. Fordi der er også mange af udsætningsfiskene, de er faktisk farvede. Jeg har fået masser der på en 2-3-35 cm, og de har været fuldstændig farvede. De her, de er jo simpelthen blanke og løse skæl, og det er en rigtig blankfisk, dem her. Og det er jo dem, man gerne vil fiske efter her i sen efterår, tidlig vinterfiskeri. Jamen, hvad skal jeg sige? Der var fisk. Mega fedt. Og endelig en, der bare var målsfisk. Det er lidt det. Altså det er jo, jeg sammenligner det med fluebinding. At man simpelthen kan gå ud og få malet sin egen navn. Og få gå ud på kysten, fisk med dem. Præcis ligesom sine fluer gør. Og jeg kan tælle 3 skrammer på den. Den har i hvert fald haft 6 fisk i munden og 4 timers fiskeri. Altså, det er ligegyldigt, om jeg havde købt en Vestin eller en Savage Gear Wobbler. Den havde fået præcis de samme tæsk. Den havde været ude for præcis det samme og fået de samme skrammer. Så det her med, om vi skriver KUV-kodning, kan det holde og virker det og falder det ikke af? Nej, det gør det ikke. Det holder lige så fint som de blink, jeg køber. Jeg kan tage hvilken som helst Vestin eller Savage Gear i min, eller Hansen-striber, eller hvad pokker jeg i min grejboks. Jeg kan tage hvilken som helst op, og de vil have mindst lige så mange skrammer som den her. Fordelen er, at jeg går hjem og lapper den, når jeg kommer hjem, hvis det er jo det, jeg gider. Så kan jeg lappe den.
Det gør jeg nok ikke. Det jeg gør, det er nok, at når den har 2 skrammer mere, end jeg gider fiske med den, så bliver den slebet ned, og så bliver den simpelthen malet op igen. Og det er jo det, der er fedt. Man kan jo have de samme, hvis man ikke går og mister sit avn, og det synes jeg jo ikke, man gør mere, så kan man jo have de samme 8-10 gennemløb og hele året. Det er jo kun et spørgsmål om, op til hvilken sæson, hvad er det så lige, de skal have af kulør. Så når vi kommer til det svære sommerfiskeri, jamen så skal de være så neutrale, som det overhovedet kan lade sig gøre. Tobisfarve, sillefarve, kutlingfarve. Fuldstændig neutral. I det tidlige forår kan vi komme over i chartreuse. Nu her efterårsfiskeriet kan jeg køre de her orange, som I kan se. Orange, den er lækker. Og når vi kommer ind til vinter, jamen så kan man jo køre noget hvid. Og så selvfølgelig lige pynte det med noget pink. Om det skal være en helt pink side, eller det skal være pink hoved, eller pink røv, eller hvad pokker man er til. Det bestemmer man jo selv. Man kan bare male dem helt hvide. Der findes jo ikke en Seeker, eller en Vestin D63, eller en Salty Inline, som er helt hvid. Som man bare kan smide en rød perle i røven af. Striberen får du fint hvid jo. Den er jo hvid original. Men de andre havne kan du ikke købe i ren hvid. Det kan vi selv lave. Og det jeg så sidst, jeg var inde og rode rundt, det var faktisk, at man kan få den her UV-kodning i mat. Og det skal jeg simpelthen have bestilt noget hjem af, fordi ikke at det her ikke virker. Det fisker jo mega godt. Men jeg synes, i det der svære sommerfiskeri, der ved jeg ikke rigtig, om jeg kunne lide de her mega blanke avn, som nærmest blinkede sammen med sådan en høj sommersoldag, hvor selvfølgelig tager nogle neutral farve, men bare det hele er blankt, det hele det skinner, det hele det glinser. Det ved jeg ikke rigtig, om jeg kunne lide. Og jeg savnede lidt det der, hvor får jeg nogle matte avn. Jeg havde faktisk sømmet og 360'eren fra Vestin, de havde sådan en med hvid og amber. Og den var nemlig mat. Og den er jeg helt sikker på, hvis jeg satte den på nu, jeg vil fange mindst lige så godt som det her, fordi det er jo hvid og amber. Altså det er ravfarvet. Det er orange. Den er måske lidt mere mørk, lidt mere brændt orange, end det jeg har på nu. Jeg er gået over i en højfluoriserende orange. Men jeg dækker dem alligevel til med de sorte striber ned ad ryggen, så dem vil kunne gøre det lige så godt. Men hop nu ind og se de der videoer, hvor man maler sin navn. Det er slet ikke dyrere at komme i gang med, end det er at komme i gang med fluebinding. Alt grejt. Jeg har lavet en video, der kommer op med, hvad I skal bruge og hvad I ikke skal bruge. Og som jeg fortæller i videoen, det er købt ud i Biltema. Så det er noget, man kan bestille med posten. Det er noget, man kan købe og hente. Det er simpelthen helt standardvare. Det er kun lige den der UV-lak og lampen. Man skal ind på en af de her beauty shops til piger og lige have købt sig. Man kan sikkert også bruge sin UV-lampe til fluebinding. Jeg tror bare, at det her med, at man har et helt blink eller et helt avn, der er det nok noget nemmere med den der tunnel. Men hop ind og vær med. Det er mega sjovt. Skulle man ikke skifte avn her? Nu har jeg fisket med den her siden i morges. Og der er masser af fisk på samvittigheden. Jeg kan se, den får et par små slag heroppe i toppen. Men det tror jeg nu, de fleste gør. Jeg kan prøve at tage min... jeg kan prøve at tage min originale savetski af ham. Og sammenligne med. Det her, det er jo den originale. Og som I nok kan se, der er endnu flere hakker i bunden. Der er endnu flere hakker i toppen. Buen her kan vi nok ikke se hakkerne på, fordi den er hvid. Men som I kan se den røde her. Altså, de får sin tæsk. Og det her, det er stingen, den har fået af. Men det er jo slet ingenting i forhold til, til den her. Så kvaliteten af malingen, den vil jeg altså sige, er det samme. Så det skal I ikke være bange for. Det jeg vil prøve nu, jamen det er simpelthen at sætte den her på i chartreuse. Og der er sølv i bunden. Og et lille orange spot. Så jeg beholder en orange perle.
og får sat den her citrøs på. Og så skal jeg se, om jeg kan støbe nogle af de fisk op, som jeg er gået forbi. Jeg er gået forbi et par fisk, som jeg har misset. Og det kunne godt have været indvejningsfisk. Fordi at der har været nogle steder, hvor jeg gik ud. Og ligesom jeg tog et kast, så sprang der en stor fisk lige foran mig. Og det er sket 2 gange på vej herud. Og begge gange har det altså været pæn fisk. Det kunne godt have været 50 plus i fisk, for de var altså rigtig fine. Men min udfordring er, det er højvandet. Så jeg skal lige ud på siden af hvad her det blæretangen der går. Og det kan jeg altså ikke uden at skal ud i vandet. Og der er det så bare den ulempe, at fiskene, de går åbenbart helt inden. Så jeg har misset et par fisk, som simpelthen jeg har fået skræmt. Og det er jo bare mega træls, når man lige tager 2 skridt ud i vandet. Så står der en fisk lodret op af vandet, og så siger det bare plask. Og så er den smutte. Så tænker jeg bare, nej, det var jo lige den der, ja, man ved jo ikke, om det er en 50 eller om det var en 45. Men det var i hvert fald, det var den fisk, jeg skulle bruge, hvis jeg skulle veje en fisk ind senere i dag. Og bøv, men det skete så ikke. Pyt nu med det. Jeg skal nok overleve. Men jeg bliver simpelthen nødt til at lige hen og give dem et par kast. Og det jeg vil, det er simpelthen, jeg vil give dem en anden farve. Så det jeg kommer til at fiske med, chartreuse og en orange perle. Og hvis I ikke har set de her perler før, så i et par videoer siden viste jeg den der æske, jeg havde anskaffet mig fra Kinetic. Det er altså bare lækkert med de forskellige perler. Orange, pink og gennemsigtig, og så glow in the dark. Det er dem, man har behov for. Det er ikke alle mulige andre mærkelige farver perler i alle mulige forskellige udformninger, og om de er ovale, eller om de er ja, sekskantede, femkantede, det er fuldstændig ligegyldigt. Man skal bare have en rund perle med den farve på, som man tror på. Og den der bøtte fra Kinetic, jeg viste jer i en video, den er bare mega fin, fordi der er masser af perler i bøtten. Man løber i hvert fald ikke tør det næste års tid. Og så er det bare i de 4 farver, som jeg bruger. Og ikke alt muligt andet. Som jeg også fortalte, jamen, der følger alt muligt med en til gennemløber, når man køber. Så er der transparente perler, så er der gennemsigtige røde, så er der fluorescerende, så er der hårde, så er der bløde. Og det er altså bare mega svært det der med, hvad skal man vælge og hvad skal man ikke vælge. Men pyt nu med det. Men jeg har simpelthen fundet den der æske, og det virker altså bare. Så hvis I skal ind og købe nogle perler, gør jeg lige den tjeneste og søg på Kinetic perler til Rik. Så får I simpelthen de fineste æske der med en masse perler i. Og det virker. Jamen. Næste. What not to like. Den skal nok kunne give en fisk. Det har den gjort før på Østfyn, så det kan den op i Ærø, men nu skal den slå distancen herover, så vi ser, om jeg ikke bliver filmet en fisk om lidt. Så kom der fisk på chartreuse så. Ja, det ser da bedre ud, gør jeg godt, ikke? Lidt ude i vandet til den. Se, hvad vi har med at gøre. Fin lille havørred. Vi kan bare nette med det samme her, inden den får lyst til at suse videre. Sådan der. Jamen endnu en på chartreuse. Jamen så kan den også jo. Det var jeg nu heller ikke det store i tvivl om. Altså en gang. Okay. Den har slugt trækrogen. Nå. Jeg slukker lige, og så får jeg den her afkrog så nemt som jeg kan. Jamen, jeg har afkroget den så nemt, som jeg kunne, men prøv nu at se. Det er fuldstændig blodrødt hernede. Den bløder helt åndssvagt for gælderne. Nå. Den slugte den. Den var ellers nem at få op. Men den er heller ikke stor nok til at tage med hjem. Nå, vi må håbe på det bedste.
Det må simpelthen håbe på det bedste. Det er ellers en fin fisk. Lad os se, om den ikke kan overleve. Så svømmer den videre. Den bløder godt nok. Men det er heller ikke sådan, den ikke svømmer. Den er lidt forsigtig. Ah, den svømmer fint derudad. Øv, er den lige blevet... tog den så dybt. Det har de andre overhovedet ikke gjort. Nå, vi må se, om det bliver til krabbefoder, eller den overlever. Jeg håber, det kun lige var en enkelt gællestæv, eller noget, den lige hang i. Men citrøse, orange. Det var voldsomt så hårdt, den her tog det, fordi de andre, jeg har fanget, de har jo taget dem sådan rimelig yderligt. Og jeg kunne ligesom få den advarsel 1, 2, 3 hug, hvor jeg ligesom har skulle twigge dem, for ligesom at få dem på. Det var den her, ikke? Det ser jeg bare gunk ud i enden. Og så sad den der. Jamen, det har noget med farven at gøre. Er de orange igen? Det der... Jamen, det hisser dem op. Jamen, det gør, at de sådan tænker... Det er en konkurrent. Den skal jeg skræmme væk. Og den her citrøs har den set som et fødeemne. Ah, det kan godt være, det bare mig. Øv, at den lige tog det så dybt. Men den svømmede altså fint. Det var tydeligt at se i nettet, at den blødte alvorligt. Men havørreder er faktisk... der var fisk i. Ej! Havørreder er faktisk... der. Nej, det er bunden, jeg har været i. Øv. Havørreder er faktisk rimelig hårdbare. Hvad sker der her? Jeg havde da fisk på derude. Den har åbenbart sat den i bunden her. Det, jeg skulle til at fortælle, det er, at havørreder, de er faktisk rimelig hårdfører. De kan faktisk godt tåle at få... ikke, at man ikke skal behandle dem ordentligt. Men de kan faktisk godt tåle en lille smule skrammer, uden der sker noget. Jeg har før fanget havørreder, der har haft hele siden åben af skarv, eller haft hul i ryggen fra skarvene. Og... det er mega synd for dem. Men de overlever altså og svømmer videre derude. Så jeg håber, den her overlever. Det var en fin fisk. Den vil jeg godt have til forår. Så er den 45. Den var lige under mål. Det var sådan en 38 cm. Og så var der en mere på herude med det samme. Der må stå en stime her. Prøv lige at kaste til den anden side. Jeg står også på sådan en hjørne ud fra en klint. Det plejer ikke at være et dårligt sted at stå på sådan en hjørne. Jeg skal videre hen ad kysten her. Der går ikke så lang tid, før jeg er hen til bilen. Og så kan jeg jo bare kalde det her for en succesdag. Jeg har ingen fisk at veje ind. Jeg må ud og se, om der andre har. Der skal nok være nogen, der har været ude ved dæmningen, eller ude i mudderhullet og plukke en indvejningsfisk. Men der er jo ingen præmier, så... Jeg har gået og hygget mig hernede. Fred og ro. Det er dejligt. Men vi ses op ved bilen, hvis der ikke sker et eller andet vildt ude for enden af snøren lige pludselig. Man kan aldrig vide, fordi der er jo lige 500 meter endnu, til jeg er henne ved bilen. Nå, så er det ved at være slut for i dag. Jeg har faktisk nået hen til bilen, men kan se, at jeg har lige 10 minutter. Så jeg kunne lige gå 50 meter forbi bilen på modsatte side, jeg ikke har fisket før. Så lige de famøse 10-15 sidste kast. Skulle det lige være her, der baller en stor fisk på? Det kunne være mega, mega sjov. Men skal det ske? Må jeg jo hellere spille lotto. Nå, men alt i alt, mega god dag i dag. Der har været masser af fisk. Der har været gang i den. Jeg har været ved to forskellige stykker vand i dag. Jeg var ved to forskellige stykker vand i går. I går kunne jeg slet ikke drive nogen fisk op, fordi jeg simpelthen gik efter de der små lavvandede sure huller. Og 3-4 dage tidligere, der sagde de altså lokale her, at de havde fået masser af fisk her. Og de havde mistet nogle store nogle.
Og det kan jo godt give lidt turbulens derude, at der så ikke er noget i nogle dage. Men så i går fik jeg nultur for mega lang tid siden på Ærø. Så det er 3 videoer siden. Så videoen før den her. Jamen ned på min vintersport. Som hvis I kigger mine videoer tilbage. Så der med krang december, januar sidste år. Der er nogle af dem, jeg har kaldt bonanza, og der er nogle af dem, jeg har kaldt fangstgaranti og så videre. Selvom jeg ved godt, man ikke må sige, der er fangstgaranti. Men det er simpelthen et stykke på 150 meter, som sidste vinter bare gav fisk. Stort set hver eneste gang, jeg var derude. Og det skulle jeg så lige prøves i dag for at se, om er fiskene trukket ind. Er de begyndt at samle sig på de der mega klassiske vinterpladser? Og det må siges, de små var der i hvert fald. Nu mangler vi bare lige at få de store derhen. Det kunne have været lidt sjovt at få den gode størrelse fisk på. Det har jeg desværre ikke i dag. Den ene, ja. Hvis jeg skal skyde den ene, så har den været par 40 i dag. Og i videoen før, jamen det var rimelig små fisk. Det var de der 35 plus minus. Men de er der. Det betyder, at det bliver et rigtig godt vinterfiskeri. Og turen i dag, et andet sted på Ærøs sydkyst. Også fint med fisk. Jeg har mistet 2. Jeg har fået 2 i hånden. Der er faktisk ikke noget at klage over. Det kunne have været meget, meget værre. Jeg kunne have fået en nultur hele dagen, ligesom jeg gjorde i går. Men 2 spot i dag, og godt med fisk begge steder. Ikke noget størrelse at prale af, men det er heller ikke nødvendigt. Bare det er der fiskene. Altså det er jo simpelthen det vigtigste. Det er sgu, at vi kommer ud for et par fisk i hånden. Det er det, vi tager ud og fisker for. Nå, sidste kast. Og så vil jeg op til bilen. Det begynder at regne nu. Jeg begynder at blive lidt småkold. Og jeg tror, der er en halv time til, jeg skal op i klubhuset og have varm mad med alle de andre. Så må vi se, om de er fanget. Jeg har ikke mødt nogen af dem på de steder, jeg har været. Så de må have været helt andre steder, end jeg har. Så jeg er mega spændt på at skal ud og have et par røverhistorier og høre, hvad de har gået og støvet op og ikke har støvet op. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har fisk i hånden. Masser af fisk i hånden. Så tak for en tur med jer. Husk lige at gå ind og abonnere, hvis du ikke har gjort det. Gå ind og skriv en kommentar. Giv videoen en like, hvis du synes om det. Husk at gå ind og tjekke de her blink, jeg maler. Det er dem, jeg har fanget alle fiskene med. Så det er ikke nogen blink, jeg selv det har støbt eller noget. Det er jo bare mine hjemmegjorte, hjemmemalede. Og det er fedt, når de fanger. Men gå ind og like. Gå ind og abonner. Og ellers knæk og bræk, til vi ses i den næste. Lige pludselig, så er der fisk på krogen igen. Og så er I forhåbentlig med. Men dejligt med nogle klik på tælleren. Vi ses i den næste. Jeg kan næsten ikke vente til, at jeg skal ud igen.